Som noget helt nyt kan vi i år tilbyde dyrk selv svampe på plantetorvet.dk. Det virker måske vildt kompliceret, men det er faktisk super enkelt. Prøv at se her. På plantetorvet finder du 5 forskellige varianter af dyrk selv svampe. Den jeg gerne vil fortælle om her i dag, det er brunsjamhinden. Pakken den indeholder i en pose med svampemycelie og substrat, plus et mini-drivhus. Brugsanvisningen ligger hernede i bunden. Posen med jorden tages ud og løsnes lidt. Mediet med svampesubstrat det fugtes. Posen med jord, den åbnes her. Og jorden hældes ud over sådan her. Svampene de spirer ved 20-25 grader. Det tager typisk omkring 14 dage for svampen om at komme op. Når jorden er lagt på, så stilles svampene lunt og ikke i direkte sollys. Når der efter 14 dage er begyndt at komme nye små svampe op, så stilles hele pakken gerne køligt ved 10-15 grader og lyst, men stadig ikke direkte sollys. Svampen er klar til høst efter 10 dage, cirka, og der kan høstes 2-3 gange på sådan en pakke her. God fornøjelse med din dyrk selv svampe.